am the blade in the shadows. My prey is you, Dae-young. I shall walk in the darkness and strike swiftly. No one will stop me in my hunt. Det synes ikke ret længe siden, at Assassin's Creed Unity og Rogue udkom. De havde mange bugs og virkede måske lidt ufærdige. Derfor undrede jeg mig meget over, at der var kommet endnu et nyt Assassin's Creed, nemlig Assassin's Creed Chronicles China. Jeg var så ret bekymret for igen at blive præsenteret for et halvfærdigt spil. Men lad os lige se på det, fordi det her Assassin's Creed er på mange måder anderledes end Unity og Rogue. For første gang spiller du som en kvindelig assassin ved navn Zhao Yun. Hun er den sidste overlevende fra den kinesiske Brotherhood efter et angreb af Templerordren The Tigers. I was exactly where I wanted to be. Trænet af selveste Ezio er hun nu tilbage for at hævne hendes brødres død og befrie Kina fra Templernes indflydelse. Derfor lader hun sig tage til fange sammen med en hemmelighedsfuld boks. Where is the box you took from me? Far from your reach by now, assassin. One of your tiger brothers must have it. Selvom vi denne her gang spiller som en kvinde, er den største forskel til blandt andet Rogue og Unity nok, at det er en 2,5D-platformer. Jeg synes free roaming og sidemissioner er noget af det mest sjove og karakteristiske for os, og det er som sådan heller ikke nogen sidemissioner. Men ligesom i de andre Assassin's Creed-spil er der objectives og collectibles, som giver dig en højere score efter missionen. For et vist antal points får du så unlocket flere våben, større health bar eller noget helt tredje. Din score afhænger også af, hvordan du kommer forbi tempevagterne. Hvis de får øje på dig og slår alarm, eller du myrder dem i kamp, får du mindre points, end hvis du snigmyrder dem eller helt formår at snige dig forbi dem. Så det kan betale sig at være stealthy. Det at være stealthy synes jeg dog er ret udfordrende. Styring er meget præcis, fungerer som den skal, og Zhao Yun har mange forskellige færdigheder. En gang imellem er styringen måske lidt for følsom, så du kan godt ligne en kæmpe idiot, der ikke kan finde ud af at gemme sig eller i det hele taget bevæge sig ordentligt frem. En anden udfordring, jeg har med pointsystemet er, at jeg bare godt kan lide at gå amok og slagte templerne. Og så får man hurtigt en lavere score, hvis man så ikke lige husker at gemme livet. Sværhedsgraden er meget tilfredsstillende. Jeg vil da sige, at den er ret udfordrende, og hvis du spiller missionen første gang, så er det tæt på umuligt at klare sig igennem uden at løbe ind i at blive set. Men hvis du nu ikke synes, den er udfordrende nok, så har spillet tre sværhedsgrader. Normal, plus og plus hard. Også grafisk adskiller spillet sig fra de andre, fordi det ser ud, som om det hele er tegnet. Det er flot at se på og giver spillet lidt ekstra charme. Banerne er som sagt i 2,5D. Derfor er de også ret lineære. For mig, der holder meget af free roaming, kunne det have været et problem, men jeg synes faktisk ikke, at det betyder så meget, og en gang imellem er der også alternative veje. Banerne er også meget forskellige. Du kan for eksempel være i en by i den ene, og i næste bane bliver byen brændt ned, og du skal flygte for ikke at dø en grusom død i flammerne. Weibin sorted the death of many of my brothers and sisters. I should light a candle at the altars throughout the city in respect of those who did not make it. Spillet er ikke særlig langt, men i og med at det kun koster omkring 75 kroner, så er det helt forståeligt. Og det er klart værd at investere i. Jeg havde det i hvert fald sjovt. Og så kan man jo prøve kræfter med at få guld i alle missioner og samle alle collectibles. Assassin's Creed Chronicles China er for mig en positiv overraskelse, som jeg gerne vil se mere af. Og det er også planlagt, at der kommer to versioner mere, Rusland og Indien. Så her er der noget at se frem til.